her, det er vores faciliteter. Det ene er til kvinder, det andet er til mænd. Og lad nu være med at skyde i bruseren, det er nok andre, der skal gøre. Ja, hvad med os, der ikke helt ved, hvad vi er? Hvad siger du? Er det en mand eller kvinde? Hvad tager vi så? For jeg er en høn, så hvis det er nogle lækre babsedutter, så går jeg ikke til en kvinder. Jamen, det er jo det, jeg har oplevet noget her. Ja, sådan. Du tager fodbadet over med læs til. Ja, det er faktisk hårdt, at du bruger den uge. Skal vi da for helvede gå så langt? Jeg synes, det er langsomt. Der er ikke lyd på det kamera der, vel? Nå. Det er alle sammen spændende, eller hvad? Nå. Det er allerede ude til at gå som en der. Jeg var Det her, der, det er udgangen fra madteltet. Når vi nu bor, hvor vi bor, så er det lettere, og i stedet for at gå om og stille sig på den hovedindgang, som er på den anden side, og stå med 500 andre i kø, så er det nogle gange lidt lettere at smutte ind her, og så gå baglæns ind. Bare et lille hint. Det vil vi lettere. Altså, vi tager lige ind her. Ja. Så kan vi lige se spiseteltet. Ja, det er også. Tak for den. Her er udgangen, det godt spiseteltet er. Her afleverer I jeres mad her i containerne og stiller jeres bakker, og så vil I gøre der. Spisning, det foregår hernede. Man tager bare en vilkårlig ejl, og lad nu være med at gøre som flokken og tage den første indgang. Gå nu ned og se om 2 eller 3 eller 4 dernede er ledige, og hvor det er lidt mindre kø. Super godt. Altid. Vores placering, når vi spiser her fra Sønderjylland, det er den sidste række bord, der er deroppe. Når I kommer over, så vil I altid kunne finde os ved den sidste række bord deroppe. Så I skal ikke gå rundt og lede efter en plads, vi er altid deroppe. Og hvis I er den første, så sætter I jer bare derop, så kommer vi andre også op til jer. Det her det er så paradepladsen. Det er her i morgen, vi skal have parade, hvor vi skal være klokken 09 efter, hvad jeg lige erindrer. Så skal vi antræde her, og det er noget med det ældste hold, skal vist stå for, og jeg mener egentlig, at det er os. Sådan er det. Altså, her er hovedindgangene til madkøen, og de står for det meste herfra i 2 og 3 kolonner, og så er helt ned forbi dernede. Så snig ind bagfra. Super. Det er sgu da ikke mig, der bliver ved. Jeg læser lige på fæsten, eller rettere sagt, det var min piger, der sendte det til mig, at mandag, det vil sige i morgen, så vil Amanda, det er vores pressedame, hvad det er hernede, hun vil vist tage et holdbillede af alle holdene her i den her port. Det er sådan, det er for det vi er 80 år siden, og støvleporten skal renoveres til næste år.
Så det er her, vi måske lige skal have et holdbillede i morgen til officiel vej. Under pressechef. Her går vi ud om morgenen. Vi stiller op den vej, og den vej ned, ja. Og bliver måske flyttet til den vej. Tilgår tirsdag morgen. De telt nummer 137, det er noget admin, noget velfærd. Man kan gå ind og få kaffe, man kan slappe af derinde. Hvis man må, og det ikke lige er optaget af nogle høje herrer. For enden der er bygning 137, der hvor I kan se klokken hernede, der plejer det at være, når vi har udmarch, der plejer det at være et band, der spiller dernede, eller et eller andet orkester. Det hvad I ser her, det er politi. Det er, og jeg har tænkt på, jeg har set nogle af de tøser, der cykler rundt her. Så jeg har tænkt på, hvad skal man gøre for at blive anholdt. Så det må vi lige se. Her kan I se, at det er nogle folk, der har givet sig op. Det er her, shuttlebusserne kører ned til byen. Og man betaler, jeg mener, det er med kort, når man stiger ind. Jeg tør ikke lige sige det. Hvis I har set de videoer, der er blevet lagt op fra Holmersårslejren af, og fra Nijmegen af, så står der, at man kan købe 1-dages billetter og 5-dages. Det er passé. Nu betaler man med kort, når man stiger ind. Så noget kort. De kører på hver 15. minut, mener jeg. Og det starter her kl. 11, og så kører det fra nu af, og så kører det bare indtil kl. 11 i aften, tror jeg nok. 22.30, ja. Der kører de, og vi tager det ned senere i dag. Jeg ved, Kyndig han skal til stabsmøde. Nej, jeg har meldt fra. Du har meldt fra altid, så vi tager ned i byen, hvad skal vi sige, klokken 1400 tager vi med bussen. Vi bliver det til i aften, det kommer noget band og noget dernede. Ja, vi går rundt i byen, vi ser byen, vi nyder det. Det kommer et band klokken 20 i aften, og den vil vi gerne høre. No Bananas, det er et girlband, 4-5 tøser tror jeg det er, og det er selvfølgelig ikke bananer, for det er kun tøser. Det er super godt. Vi får lidt øl, vi får lidt og noget til måske lidt stærkere nede i byen, og vi er rundt og se i byen, mens vi har kapitel til det. Vi gør det i morgen igen, men vi bruger bare lige også lidt dagen i dag, også for at afklimatisere. Det som de lover, vejrudsigten har jo ændret sig fra, at vi skal have 33, 35, 36 grader, har den ændret sig til, at vi skal have 20, 22 og 24, men så nok på fredag skal det nok blive noget varmere, så det ser vi lige. Altid bagved jer, der har Lova som sponsor til Nijmegen, altså det Fiat Jaxe, de er sponsorer her. Der kan man gå ind og nogle gange prøve støvler og se støvler, men de må ikke sælge dem her i lejren. Så skal man, hvis man køber dem, eller sokker eller et eller andet, så skal man ned i byen og afhente dem. Det kan sagtens, hvis man lige vil have nogle støvler. De er forholdsvis 300-500 kroner billigere end i Danmark. Super, altid. Vi går videre. Det er lavet helt om. Ja. Ja. Mange ryger. Nå, jeg sgu da mødt her. Det her, det er indgangen. Det er vores mål for marchen. Når vi starter tirsdag morgen, så er det mål at komme hertil. Det her, det er ølteltet. Når det er noget, vi gør op det, så fortsætter det ind.
Og der er det vong, gong, gong, musik og alt muligt. Så det er ølteltet, det er vores bars. Vi liner op herude, alle holdene kommer ind, og så bliver vi klappet ind. Og så gør vi nogle ting herinde, og det finder vi ud af, og det fortæller jeg lidt. Jeg ved, I får så mange informationer, så det er lige før hjernen den springer på jer. Nå, det næste det er, alt her i lejren, hvad man skal købe, pomfritter, pizza, brød til hamburger og alverdens sjove ting, øl og sådan noget, hvad man skal købe her i det her område, foregår med munden, altså med plastikmønter. Er der en, der har en med, som det vi kan vise den? Jeg tror heller ikke, jeg har noget af det. Det er et plastikmønt. Den veksler man her, så veksler man euro og plastikmønter. Og over i kassen, der kan man også gøre det, hvis man skal have det med kontanter. Det er tit og ofte, så er det en mønt, den er godt, og det er cirka så stor, så kan man lægge den hold over, så er det en halvmønt eller halvanden, og nogle gange så koster pomfritter og så noget, det koster halvanden eller en eller anden. Så det er her, man veksler det. Her starter sjovt lidt her senere på dagen. Jeg vil skyde over omkring ved kl. 1-2 stykker, så begynder det at komme lidt op. En lille hint. Om morgenen, hvis man skal forsørge sig eller besørge sig, man skal lave pommelum, eller man skal drinde eller det ene eller andet, så er der meget run på vores toiletter dernede, hvor vi bor. Utroligt. De toiletter, der er der, de bliver næsten aldrig brugt om morgenen. Så hvis det går galt, man kan se, at det er bare 10 mand og kø og alt muligt. Gå herop, tag de toiletter, de er næsten altid ledige. Og det blev gjort rent om natten, så de skulle være klar til, når man kommer. Super. Tidligere år har det været, at man køber pomfritter og brød til hamburger her, og man køber pizza her. I år har det lavet om som ligesom et spiseområde, hvor det er her, man handler. Det er der, man køber pomfritter, det er her, man slapper det der. Men det er stadigvæk til at komme nogle andre musik, så det er utroligt svært selv for mig at høre det, og høre noget heroppe. Det er bedst. Det kan det gå ud fra, det er selv, det er ryggen her, hvor man snakker med det. Og i den her afdeling, hvor man snakker med det, det er et følgeområde. Jeg har selv været i 2010, der blev jeg indlagt der med 41 i temperatur. Efter gennemførelsen af armen, jeg var færdig. Jeg blev følt i 2,5 timer, så jeg var nede på 39, og så blev jeg løsladt igen. Det var en anden oplevelse. Super godt. Hvad siger du? Bum. Det kører til det. Efter mig. Husk, hvis I har spørgsmål eller et eller andet, så stil dem. Det er ikke engang, jeg kan svare op med næste minutter. Eller nogle andre ting her i lejren, vi faktisk skal evakuere. Så over højtalerne, som det står rundt i lejren, der vil det blive råbt ud, at vi skal gå til Tango South, eller vi skal gå til Tango North. Afhængig af, om det er North, eller om det er South. Altså, under alle biler her, der stod det bakker. Og nogle spytbakker, fandt man skulle dryppe med lidt olie eller andet. Nedenunder her, under den her område, det her Højmelsort, det er skoven i sig selv. Det er vandreservoiret til Nijmegen by, ligger her. Så det er totalt miljøbeskyttet. Så derfor står det altid bakker under bilerne, så faldt de nu lige skulle dryppe lidt med lidt olie. Er man syg og dårlig, så melder man til mig og Nansen. Så er det derovre, at vores lægetelt er, og vores indgang er.
Man går igennem, og så går man ned til det bagerste dernede. Men Mikkel, vores nant, han vil tage jer med derover, eller så gør jeg det. Så går man igennem, hvor de andre de sidder og venter på at blive repareret eller noget. Og så går man ned i bagved ved den danske afdeling, så er det danske læger og danske, der tager imod os. Vi har lidt fortrinsret for det angår. Samtidig så, hvis I lægger mærke til det op, så er det et par biergarten-sæt bænke og noget, ligesom et kar. Det er der, man kan komme, når man kommer hjem, kan gå op og køle sine fødder, hvis man ikke har en vaskebalje med. Fordi jeg lige har øje ejland. Her der hænger en vægt fra i morgen af eller senere i dag. Og her er det sandt til fri afbenyttelse, hvis man ikke har de 10 kilo, man skal have, eller 10,2. Hvis man skal bruge noget, så kan man bruge sand her. Jeg siger altid, brug noget sten, for hvis sandet bliver vådt, så vejer det for mig. Men det er jeg har vægt med, og det er min vægt, det tæller, for det er mig, der lægger hovedet på blokken for jer. Nej, du vejer rigeligt. Jeg vejer det hele. Ja, det er det, jeg mener. Her, de der 3 container, I kan se, det er den danske administration. Det er adminsbygning. Det er her, I kan få lavet telefoner op. Det er her, I kan lave ting og sager op. Det er her, hvis det er noget, som I mener, I skal have I har et spørgsmål, og I skal have et svar på, så er det herinde, I kan få det. Det er herinde, de praktiske folk ligger. Og den yndige person, der står derhenne, det er Amanda. Det er vores pressechef. Hun er pisse lækker. Hun sidder deroppe. Super nok. Altså, men hvis det er noget her, det plejer at være en tv-skærm op, hvor det er nogle oplysninger på. Ellers så blev de sat op, ligesom de er på enden her. Yep. Jeg har lige en tilføjelse. De her affaldssække, som vi skal bruge til vores skrald inde på stuerne. Førhen der har vi fået en hel rulle på hver stue. Det gør vi ikke i år, fik jeg lige at vide. Man skal selv komme hver dag og hente 1 eller 2 affaldssække. Okay, men det er Søren Anden for. Det er dejligt, Mikkel. Tak for det. Den tager kønne af mig, og den der kører bagud, de kan lige sidde her bag. Jeg har været her flest gange sammen med Kreuz, så vi sætter foran og viser vej. Det er bare i orden. Det er bare i orden. Det er også foran, så er det jo kun det her tilbage. Så er det det, vi gør. Det er det, vi gør. Ja, der er vi åbne. Altid. Hvis I lægger mærke til over der har vi svensker og nordmændene. Samtidig med har vi finnerne i nærheden af os. Det er de skandinaviske lande. Det er os, der er i en sammenslutning om Nijmegen. Der hjælper vi hinanden, og vi har fælles rester, når vi kommer ud på tur. Og i tvivl, så er det 121, vi bor. Når vi skal træde an tirsdag morgen, så starter vi herude foran. Det er lige ude for bygning 128 og 29. Der begynder vi at træde an. Vi er ikke det hurtigste hold, vi er heller ikke det langsomste hold, så vi ligger sådan nogenlunde i midten i den sidste halvdel, for vi kan godt lide at holde en pause i ny og næ. Så det er der i det område, vi starter. Vi går med et tempo, det er cirka 5-5, nogle gange lidt hurtigere, nogle gange lidt langsommere. Ej, det synes du så ikke. Du vil gerne gå 7-2. Jeg har ikke noget imod, at det går lidt hurtigt. Nej, det har jeg ikke. Men ikke i 42 km, det gider jeg ikke. Jeg har kun lidt stærkt i gang med.
Ikke hele turen. Ja, lige nok. Lad os prøve. De første kilometer igennem, så kan vi bare gå til Staller. Så kan vi gå ud. Vores umiddelbare naboer, det er franskmændene. Franskmændene er en lidt indspist folkefærd. Så hvis det er nogen af jer, der kan fransk andet end spølle, så er I velkommen til at snakke med dem. Så ellers er de sådan lidt for dem selv. Ja, godt. Her har vi small contingents, det vil sige, det er administrationen for de kontingenter, men det ikke kan opnå et norm, så de egentlig kan være lidt selvstændige, som det er i Danmark. Jeg mener, at vi er 479 deltagere over at have haft frafaldet 42 til dags dato, så det er sådan lidt. Altså, med small contingents, de har så en ekstra feature. Det er, at man kan købe t-shirten ind, kampagne med højmandsort, og hvis man skal have den i en fornuftig størrelse, og nu, så er det nu, man skal købe den, for lige om lidt bliver det udsolgt. Så 10 euro tror jeg, det koster, ja det står der. 10 euro, så kan man få en t-shirt og et evigt minde. Så har jeg 10 minutters pause, så vi kan nå at købe en t-shirt. Jeg hører ikke så godt, hvad siger du? Så har jeg 10 minutters rest, så vi kan nå at købe en t-shirt. Sådan det jo. Evigt minde, Ah, det er penge den aldrig bliver slidt op. Penge hvis du mangler. Det er top dollar. Godt nok. Hvis det er nogen, der vil have en t-shirt, der er penge med, så går det på. Hvad er den mor, eller hvad? Jeg har også 2. Det er bare 10, du skal ikke have den øje. Ja. Du har været der. Ja. Ja, det er godt. Giver du lige en mundfuld? Ja. Aber in Österreich kannst du immer von den Det er så hyggeligt, den lille have, de har der foran. Og dig og Johan i nogenlunde samme størrelse, ikke? Det tror jeg sgu, det er til nu. Så han er lige lidt mindre. Ja, men prøv at... Kirsten og Johan måske. Han indhænder. Jo, men det er Kirsten og Johan måske. Ja, han fik klart, så har han lidt voks her. Sådan. Hey, og Nansen, han er også blevet til en højmensort nu. Sådan.